hedder Katja Halladin Rav, og min stilling her, det er, at jeg er demensvejleder og trivselscoach. Det består i, at mit primære fokus det er mennesker med demens, og forstå, hvorfor de handler, som de gør, hvis der er nogle udfordringer. Så det WaveCare kan, det er at skabe en stemning af ro. Og naturlydene, som sådan kører kontinuerligt, de er afstressende. Så det, der har været en stor succes, og det vil jeg vælge at sige, det er, at det har været et enkelt setup, og så har alle jo fået undervisning i sansestimuli. Det første, jeg gør om morgenen, det er at gå ind og starte fra skærmen og tænde for lyset, og allerede der så er man meget mere. Det har været meget nemt at lære at bruge. Ingen problemer, det er bare at tænde på knappen og trykke, og så skifte mellem de forskellige temaer, der er. Det er meget nemt. Altså, vi har også en borger, som er meget spændt i kroppen, når vi skal ud nedre pH i sengen. Og så der kan vi godt have svært ved at arbejde med hende, for hun bliver utryg. Men så har vi så fået den skærm ind hos hende og tændt den en time før vi skal gå i gang. Og der kan vi godt mærke, at hun slapper mere af. Forandringen fra før vi havde WaveCare og til nu, det er, at vi kan hurtigere få beboerne til at falde til ro. Jeg synes faktisk, at alle beboerne har haft stor gavn af det. Det er også mig selv. Det er en helt anden atmosfære, vi har i gruppen nu end fra førhen. Man bliver mere rolig. Det gør man. Ikke som hele tiden tanke forvirret. Det er som om den tanke forvirret, den dæmpes lidt hos en i hovedet. Sådan har det roligere i hele kroppen og hele indvendigt. Og det er det, der går så godt. I starten var der nogen, der havde en mobile løsning inde i egen bolig. For nogen har det været rigtig fint, at den har stået inde i eget hjem, fordi de havde brug for denne her med at kunne lukke sig lidt ind i deres eget, og ikke kunne rumme andre sansestimuli samtidig. Og for nogle andre har det været enormt dejligt at sidde i fællesrummet med den faste skærm og bare mærke stemningen. Helt konkret så har det skabt ro. Altså det har skabt ro hos nogle bestemte borgere, det har skabt ro i personalegruppen, og når medarbejderne er i ro, så er borgerne også i ro. Så jeg er mest overrasket over den der store effekt, det har faktisk her på personalet, så de sådan nærmest er i send, når de møder ind. Jeg er sikker på, at det har spillet en stor rolle i sygefraværet også. Jo, den mulighed skulle de have på alle vores plejehjem i Danmark. Ja. At have sådan en at komme ind med, og vi kan sidde og falde hen og lytte og sanse. Ja. Og sanse. Og sanse.